Ja, Mikkel og Benjamin, vi har været ved at lave en kage. Sammen med Isabella. Isabella, hun har hjulpet os. Og her har vi den. Den ser egentlig fin ud. Det er et fint resultat, altså. Vi skal bare have den i ovnen, så skal den være derinde i 55 minutter. Og så må vi håbe, den bliver fin. Og så skal vi nok smage den. Smage den! Smage den! Ja, og vise den. så laver den bare. Og jeg kan også lave... Så. Og men vi vender nok tilbage om de 5 der om en time cirka, når kagen er færdig. Ja, så er vi tilbage her, og banankagen, den er så blevet færdig. Vi går lige ud til Benjamin med det færdige resultat af den. Og der er halv med glasur og halv uden glasur. Det er sådan, den ser ud. Den ser jo lækker ud, så den skal vi have smagt på. Så ja, det var et færdigt resultat. Vi ses!